Og de bygger scenen op med nogle forskere og løbe og alt muligt. Det er lige bare roligt, at det skal nok blive det. Oh. Klap, klap. Vulle, vulle. De kys, kys. 8. Vulle, vulle. Bap, bap. Rum. Og så ka, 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 ka. Da, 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 da. 8. Vulle, vulle. Bap, bap. Kille, kille, klap, klap. 6, 7, 8. Kille, kille, klap, klap. Kysse, kysse, kras, kras. Ka, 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 ka. Boom. Oh, okay. Så du bliver bare herude. Ja. Du bliver bare herude. Ja. Ja. Yes. Kille, kille, klap, kille, kille, klap, klap. Den er meget stylized, så det er meget tunge dyder. Hukur, aberne, fingrene, sig og zak. Vulle, vulle, gå ned til den. Bap, bap, sig og zak. Vulle, vulle, bap, bap. Hukur, aberne, sig og zak. Ja, og så tænk ned hver gang. Sig og zak, vulle, vulle, nice, nice. Albu, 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 vulle, vulle, bap, bap. Ja, så får jeg ikke kigget op. Nice. Og så kan måske komme lidt tættere på ham. Lige ved siden af. Kameraet og pose. Fedt! Det var hukkår, æberne, sig og sagt. Bulle, bulle, bap, bap. Det var hukkår, æberne, sig og sagt. Bulle, bulle, bap, bap. Åh, det er fuld tempo det her. Vi sætter den lidt op. 5, 6, 7, 8. Vi kører bare en del af fanden af hælen. Vi kører bare en del af fanden af hælen. Vi kører bare en del af kille kille klap klap. Kille kille klap klap. Kysse kysse klas klas. Bulle bulle ba. Bulle bulle ba. Kille kille klap klap. Kysse kysse klas klas. Bulle bulle ba. Jamen det er hukkår, jamen det er sikkert tak. Bulle bulle ba. Bulle bulle ba. Jeg synes det er kæmpe fedt.